Jeg har fået et sikkert tips på internet om, at der bor zombies i dette huse. Jeg, Kirsten Torbjørn, Psychic Medium, skal vise, hvordan man bliver af med zombies. Let's go to night vision mode. Hey Karsten, vi har gått fel. Hold kæften nu, Rashid. Kom nu. Ja, men det här är fan en jävla zombies här. Nej, sluta snacka, det var ikke tid. Kom nu ska vi hitta zombies. Nu är vi inne. Alltså Karsten, vi har gått fel. Hold kæft nu. Jeg kender, hvad jeg kender, Rashid. Vi må slække ljuset, så zombieserne kommer frem. Alltså det här är inte rätt. Jeg kender, det kan være zombies herinde. De ser som det lugter zombie. Det er zombies! Det er noget zombies herinde! Men det kan have været zombies derinde. Ellers så skal jeg bare helt unøden. Jeg skal knække. Jeg er Kirsten Torbjørn, Psychic Medium. For helvede, Rashid! De er efter mig! Ja, det var den, jeg søgte. Let's go. Du zombie kick in ass mode. Good boy! Legs of Fury. Roulado kick fungerer altid. Jeg, Kirsten Torbjørn, Psychic Medium, har nu velsignet dette hus från zombies. Vad håller du på med? Vad säger du? Är det polisen? Kan ni skicka en bil till pensionärshemmet Solkatten? Vi har någon idiot som har slagit ner alla patienter. Pensionärhemmet? Ja? Det är zombies? Nej? For helvede, du minns ikke om dette nu? Jo, det gör jag. Nej, Rashid. Karsten, har du kontakt? Nej, for helvede. Jeg lyssnar på Peter Jöbecks juleskive. Fy fan, hvor hun sjunger ille. Det svider min øret.